til at lægge fra land her. Og vogn 44, kom bare der. Det er vogn 40. Tjek, og 41. Simpelthen vogn 42. Så er alle på jul. Nu er det jul igen. I får lige en, jeg giver en omgang. Jeg giver simpelthen en omgang. I skal over på det glasdag. Så bremser du simpelthen bare dernedad. Og så stopper du på et eller andet tidspunkt dernede af. Sådan der. Ja, det er godt. Du kører en runde og kommer tilbage. Og vi skal have vogn 44 ud med 40 km i timen. 4-0, 40 km i timen i bane 1. 40 km i timen i bane 1. Og Kejlund dukker op foran. Så klodser du bremsen og stopper på kortest mulig afstand. Og bare hold hastigheden, hold hastigheden, hold hastigheden. Og der kom Kejlund, og så bremser du. Og så er det ved vogn 40. Vogn 40. Ifølge dansk normalt nummersystem, så kommer 40 efter 44. Og 40 km i timen simpelthen. Ja, så det var lige den lille test der. Så nu skal jeg simpelthen dreje vogn 43. Nu skal du ud i bane 2, altså den højere bane. Du vælger sætte din hastighed, men nu har du 60 meter at stoppe på. 60 meter til din ud. Hastigheden fra det, du lige har prøvet. Bane 2, den højere bane. Den højere bane. Sådan der, ja. Og så på den tidspunkt, så dukker kejlerne jo op dernede. Der kom de op. Og så... Au, for den der. Nå, du får en chance. Du får en chance til 43. 44, kom. Du har 60 meter til rådighed, når kejlen dukker op. Her i bane 2, du vælger selv hastigheden. Selv hastigheden. Simpelthen. Afstanden er jo 60 meter. 60 meter. Kejlen. Du kører igen. Så skal vi have vogn 40 ud. Du har smukt det der. Glimrende 43, tak for det. 44. Der er jo 60 meter her, når Kejleren dukker ud. Ja, I skjulåsen dernede. Så smukt. Tak for det. 44 og 40, kom. 40, 60 meter har du til en rådighed. Simpelthen. Så stiger på den her isbane på den her dejlige, varme sommerdag. Her er der sagt med nogen, der har lagt is på banen. Sådan der. En WD-manøvre, som jo køres inde fra bane 1, altså fra venstre bane. Og der kommer en Michael Kejler over foran. Og så drejer man ganske forsigtigt ud til højre, og så kommer der sgu Kejler op deroppe, så må man tilbage til venstre. Og det gode på her, det er simpelthen at sørge for at dreje så lidt, som man overhovedet kan. Så lidt som muligt, og så langsomt som muligt.
så den ikke begynder at skride over foraksen. Og vi lægger simpelthen ud med 30 km i timen, vogn 43, 30 km i timen, bag i ende til en gang dobbelt udvigemanøvre. Ja, så prøver vi igen. Vogn 44, kom. Lad os se om der kommer guider på banen her. Og 44, 30 km i timen, 30 km i timen inde i bane 1 i det venstre bane. Så skulle der altså gerne komme nogle guider op foran dig. Lad os se. Jo, der kom guider, så ganske forsigtigt ud mod højre, og så ganske forsigtigt tilbage mod venstre, så klarer du simpelthen den som vi siger det godt. 40, kom over 40, 30 km i timen ind i venstre bane. Okay, det glemmer det, og vi skal have vogn 44, kom, 3-0, 3-5, 35 km i timen. Kilometer i timen, 35. Det er godt, det er godt. Kom med vogn 40, 35, 35. Manøvrering igennem nogle små båse, og I skal selvfølgelig ikke ramme kejler, og I skal være opmærksom på at ikke køre foran ind i den, og ikke køre der bagenden kører ind i den. Men det skal nok vise jer. Vi kører ned her. I skal bare følge med mig, og så kører vi lige banen igen, hvor jeg kører foran jer. Om du kan huske det, dengang du kommer her 43, så er det altså her, vi skal ind. Den her bane 2, den er svær at se. Jeg kører lige ud her. Prøv lidt med til, når jeg drejer ud her, så kører jeg helt på tværs her. For at komme op, men bliv lige bag ved mig, for jeg ser, der er nogle kejl, der står forkert. Ja, og så når man får taget med, så går man op her. Og der skal man jo bare dreje en lidt overtræk, for I ramte kejlen 43, også når du drejer. Jeg ved ikke, du er med til, at der var tæt ved at blive ramt. Jeg er nødt til at kigge lidt i spejlene, både i højre og venstre spejl, når man laver nu. Du kan lige komme igen, så til det går lige nøjagtigt. Det kan godt køre 43. Hjælp ham. I ånden, men I må selvfølgelig ikke køre galt, jo. Jamen, god fornøjelse. 44, nej, du bumtur, 44, altså 43, nu kører du fandme over kejlen. Kan du så kigge i højre spejl, når du drejer ud? Jo. 44, du laver samme nummer ned og holder der og brænder op. Er helt ud til linjen 44. Og pas på, at du kører for, så rundt nu, ellers så er du ikke nogen. Og så kører lidt langsommere. Og er du helt alene, hold da kæft, så må du dobbelt op. Og du kan se mig i højre spejl, så vil du bare sætte i bare. Skal du trække, så skal du helt på tværs. Skal du huske det? Helt på tværs. Ja, hvor du skal bare kan se min hånd hele tiden, så er det en hånd. Det er ud, som om du er god til at bakke. Når du kommer ind, så er det næsten en linje, du kan næsten se. Bare ind og følge linjen, uden at køre på den. Det er jo en kantsten, det kan du godt se, det ligner lidt. Men det er god vilje, så er det godt være en kantsten, kan det ikke det? Det var bare det, og når du kører ud, så er det altså forbudt at ramme den her. Det er fyldt. Godt, du kører igen.
kom over 44, prøv at kigge i højre spejl. Nå, bare drej lidt til højre, og så til venstre, Sådan, ja. Og der skal man altså være lidt længere frem, før man drejer. Store grejlerne, så man skal katte sig igen, kan jeg sige. Og den der, her sådan der, og ja, det er fint. Der var jo set blandt mig, kan jeg se, men nu skal du fandme den anden vej med ret. du er forbi den her over. Den er du forbi. Og den, du kan også se, at med vilje har stillet, så det er lidt halvsvært. Ja. Du kan jo bare skippe med dig selv nu. Side. På SF-stenene derovre i højre side. 44 kører frem over i venstre side, på SF-stenene over i venstre side. Og det jeg skal her, det er at I kører lige rundt til venstre kurven, følger kurven rundt, og så når I nået op sådan nogenlunde op, hvor den sorte asfalt begynder, så bakker I simpelthen bare fra nedad. Følger kurven rundt, baglæns bagud, I bare giver tilbage, og så sådan kører vi frem og tilbage.
Ja, det er meget fint. Så skal du bare op i midten op til højre. Og så frem til mig. Så på det mærke til, hvor lidt man egentlig drejer på rettet, når man laver forlandsslalom, og man skal under ingen omstændighed dreje mere, når man ikke laver det baglæns. Det er jo bare, du følger bare med. Jeg synes, de skal skifte chauffør på hver tur, så det passer jo fint, hvis de skifter chauffør nu. Og 44, det synes jeg, at du skal, så du skifter bare med dig selv. Så ja, det er jo, du kommer ikke op og skifte med dig selv, du skal bare arbejde igen, 44. Du bliver rigtig dygtig, hvis ikke du var det i forvejen. Skiftet 43, så er det jo bare ny chauffør, der banger.
baghjulet er forbi den gule kejle, kan du begynde at tænke på at dreje gyldenskelet lidt til venstre. Og lige snart du begynder at dreje lidt til venstre, så kigger du i højre spejl og retter op, lige snart du kan se den gule kejle i højre spejl. Det vil sige, kig i højre spejl nu. Og det der du kan se, så ret op. Se kejlen. Ja, det er perfekt. Det er hvor lidt man egentlig drejer sig. Og det er det der fidusen om,